Han løber, Thomas. Løb. Ja, den her vej. Gør de løbet? Der er en lille dreng. Så løber de. Nej, lad nu være, Christian. Vi skal se, hvem der turde løbe længst. Vi skal se, hvem der turde løbe længst. Så løber de ned til Tubu. Lad nu være, Fælde. Og de vandt begge to. Det er så din lillebror, Nikolaj. Jeg optager.